mere. I dag vil jeg dele en af mine yndlingskager mere. Det er en jordbærtærte. Det er virkelig kagen, der bare skriger sommer. Jeg laver min med en mørdejsbund, et marcerinfyld, som er sådan en marcipanmasse. Så kommer vi noget chokolade ovenpå og en kagecreme, hvor jeg vender noget flødeskum i. Og så selvfølgelig en masse smukke danske røde jordbær på toppen. Vi starter med at lave mørdejsbunden, og der skal vi have noget hvedemel, noget sukker og en lille smule salt, som jeg så smuldrer smøret ud i. Så tilsætter jeg en lille smule iskoldt vand, indtil at den her mørdej den samler sig, og så skal den på køl, imens vi laver marcerinmasse og kagecreme klar også. Så er mørdejen klar til at komme på køl. Den skal stå sådan cirka en halv times tid. Det gør det lidt nemmere at rulle dejen ud. Og imens at den står på køl, så tager jeg og samler min marcerinmasse og laver en kagecreme, for den skal også nå på køl af. Så skal vi have lavet vores marcipanmasse. Og her der tager jeg først og fremmest noget marcipan. Det kan man rive, hvis det sådan er lidt mere hårdt. Det er super blødt, så jeg tager sådan set bare sådan lige og brækker det i nogle mindre stykker og smider det i skålen. Så skal jeg have noget sukker i og noget smør, lidt mel og et æg. Og jeg starter simpelthen med smør, sukker, marcipan, som jeg blander i skålen. Og så putter jeg mel og æg i og rører det rigtig godt sammen til at få en jævn marcerinmasse. Jeg synes, det er nemmest simpelthen bare at ælte marcipan, sukker og smør sammen med en hånd. Det er rimelig nemt sådan at få det blandet jævnt. Du kan også godt bruge en, altså piske det sammen med et piskeris eller bruge en ske i stedet for. Det her det går bare lidt hurtigere. Så er jeg tilfreds med konsistensen på min marcerinmasse. Den sætter jeg til side, og så kan vi lige lave vores vaniljecreme over ved komfuret. Vi skal lave vores vaniljecreme, og jeg starter med at tage noget mælk, som jeg bare luner herover på blusen. Så frigør jeg kornene fra en vaniljestang, og vaniljestængerne den tager jeg så og putter ned til mælken, så de kan stå og koge med dernede. Og så blander jeg de resterende ingredienser i skålen herovre. Der skal vi have nogle æggeblommer i, noget maizena og noget sukker. Og for at skille sukkeren fra hinanden, så tager jeg lige en lille smule sukker op på skærebrættet og lige moser sammen med vaniljekornene, så er jeg sikker på, at de ikke bare hænger sammen i en stor klump. Når vi så har det, så tager jeg en lille smule af mælken over i blandingen, så den bliver flydende, sådan at vi kan hælde hele blandingen over i gryden her og få den bragt i kog, så vi kan koge vores vanilje. Nu fisker jeg vaniljestængerne op af gryden, og så kommer jeg det over i en skål. Lægger et stykke film over, det gør jeg for at undgå, at der ikke kommer sådan en hård hinde op i toppen af vaniljecremen. Og så skal den altså bare på køl, imens at vi bager vores tærtebund, så at cremen er klar til lige at blive vendt med en lille smule flødeskum til sidst, så vi kan pynte tærten. Jeg har taget min mørdej ud af køleskabet, og nu skal vi have rullet den ud. Jeg bruger sådan en tærteform, der har en løs bund. Du kan også bruge en helt almindelig tærtebund. Den kan bare være svært at få tærtebunden op af den. Og ellers skal vi bare have rullet den ud og i fin tynd lag. Og så fylder jeg tærtebunden med min marcerinmasse og kommer tærten i ovnen, indtil overfladen er virkelig flot gylden. Man skal passe på med ikke at bage den lidt for lidt. Den skal virkelig blive sådan flot gyldenbrun på toppen, så man skal ikke være bange for, at tærtebunden brænder på. Nu møfler jeg bare lige tærtedejen på plads her, sådan at den slutter til kanterne. Og så gør jeg det, at jeg ruller
kagerullen over. Det er sådan et trick til lige at få en fin lige kant hele vejen rundt. Skal vi se, tærten skal nok blive flot lige meget, hvor det er sådan lidt med varierende succes, hvordan det her det ser ud, når jeg gør det. Men når man lige laver det her trick, så får man en super flot kant på sin mørdej. Så har jeg fået lavet min kagecreme her. Den er lavet af den her vaniljecreme, som står på køl, som er lige pisket igennem, og så noget flødeskum, og så bliver de to ting blandet sammen. Den skal vi have fordelt over vores kage herover, og så skal der selvfølgelig også en masse jordbær på toppen, og så er kagen simpelthen klar til servering. Så er yoghurtterten klar til servering. Jeg håber, I har fået lyst til at give den et forsøg.